Hej og velkommen til McDonald's. Kan jeg tage imod din bestilling? Jeg skal have en Big Mac. Skal det være som en menu? Nej, jeg skal bare have en Big Mac burger. Skal det være en stor menu? Nej. Jeg skal bare have en burger. Hvad skal du have drik til? Hallo, hører du efter, hvad jeg siger? Jeg skal bare have en burger. Og det skal være en Big Mac. Jeg kan ikke friste med 2 Hanomag. Nej, for fanden, så hører du efter. Jeg skal bare have den Big Mac. Jeg kan ikke friste med en magværk. Nej! Jeg kan ikke friste med en makrel. Hey, nu holder du kraftedeme op med det pis der. Jeg skal fandme kun have den burger. Jeg skal hverken have det ene eller andet til. Kan du fatte det? Jeg kan ikke friste med 2 McLaren. Nej! Jeg skal ikke have noget af dit lort. Jeg skal bare have den røgne pisse Big Mac. Jeg fatter det dog. Jeg kan ikke friste med en MacGyver. Nej! Ikke mere for helvede, så stop det dog! Jeg skal bare have en burger! Jeg kan vel ikke friste med en McLeod. Nej! For fanden, stop det så! Nu kan jeg fandme ikke klare det mere! Jeg skal bare have en pissburger nu! Jeg kan vel ikke friste med en Macintosh. Nej, nu giver jeg kraftedeme ikke det lort her mere. Nu kører jeg fandme, så kan du bare holde dit pis. Kan du fatte det? Fucking gamle møgspande, så kører det, mand! Du skal da ikke gå i stå nu! For helvede, mand! Hvis ikke du holder kæft derinde, så plukker jeg dig! Jeg kan ikke lige nå at friste med en macaroni. Hold så kæft! Jeg skal have en burger! Jeg skal væk! Jeg skal væk nu! Jeg kan ikke friste med en markræser. Ja, nu er det kraftedeme nok. Nu skal jeg sataneme give dig igen, skal jeg! Jeg kan ikke lige nå at friste med en macaroni. Svin! Tag den der! Fald! Jeg kan ikke friste med en Makedonien. Ah!